Sejle op ad åen blev skrevet året efter, at den første udgave af Folkehøjskolens sangbog blev udgivet. Men den nåede aldrig ind i sangbogen, hverken i anden udgave eller nogen af de senere udgaver. Alligevel har den været en af de mest sungne sange i Danmark i snart 125 år. Og historien om den tekststump, der blev det omkvæd, alle kender i dag, er ret morsom. Det fortælles, at den senere kong Frederik den 9. som kronprins dirigerede Livgardens orkester i Gardens øvelokaler i Rigensgade i København. I en pause sad en musiker fra Fyn og legede med melodien til Sejle op ad åen. Da kronprins Frederik hørte den, sagde han: "Det var vel nok en dejlig sang, den må vi have endnu en gang." Og så foreslog han, at man spillede den på fodboldbanerne, og det har man gjort med succes lige siden. Og udtrykket at sejle op ad åen sammen er blevet et begreb, der indbefatter mere end almindelig forståelse af hinanden. Da dronning Margrethe i et tv-interview i foråret 1981 blev spurgt om sit indtryk af Japan, og om hun mente, at danskerne kunne bringes til at forstå japansk mentalitet, svarede den sprogfornyende dronning, at det mente hun nok, selvom vi nok aldrig kom til at sejle op ad åen sammen. Når man sejler op ad åen sammen, er man særdeles gode venner, gerne i festligt lag og altid i godt humør. Selvom denne folkekære sang aldrig nåede ind i Folkehøjskolens sangbog, synes jeg, at du skal kende den originale tekst. Jeg har derfor i julen 2012 udarbejdet dette lille hæfte.